Kjære venner, hjertelig velkommen til konsert, til det som skal bli, håper vi, en nesten en skandinavisk forbrødring. Vi har allerede kommet på scenen med det norske innslaget, og hvis dere ser godt etter, så er dette her et av Norges mest spesielle orkester, og da snakker jeg først og fremst om hvordan vi ser ut. Hvis dere legger merke til det, så er det nesten samme ansiktene på alle her fremme. Og det har sin årsak. Her er mange brødre. Skal vi ta en liten presentasjon? Det er Jan Magne Førde på trompet og flygelhorn. Vær så god. Jan Magne har med seg sin bror på trombone, Helge Førde. Jan Magne er min yngste bror. Helge er min tvillingbror. Jeg heter Jarle Førde. Så har vi med oss våre beste venner som vi vokste opp med på vår lille ø Sula ute i Norske Havet. Den eneste som spiller valthorn der er Runar Tafjord. Og Runar har med seg sin bror på tuba, Stein-Erik Tafjord. Og for å gjøre det hele litt mer internasjonalt av vårt orkester, så har vi alltid hatt svensk trommeslager. Og ingen hvem som helst, her har vi med oss fra Eskilstuna, Markus Levin. The Brass Brothers! Men for å gjøre forbrødringen total, så skal vi selvfølgelig invitere inn på scenen deres egne, Benny Andersen, Paul Dissing. Vær så god. Jeg altid var så pløren. Jeg hældte fadøl ud af øren. Min næse var lilla og porøs, og fluer faldt til jorden, når jeg nøs. Da jeg mødte dig, min bevidsthed var næsten helt for kold. Mine øjne slæbte hen af gulv. Jeg havde mest kontakt med mine sko, der oftere var fire end to. Da jeg mødte dig, mine ord var lallen og stammen. Jeg kunne dårligt holde læberne sammen. Min tung var en overhuden båd, viklet ind i en lang, lang taptråd. Da jeg mødte dig, fik jeg sanserne tilbage. Jeg kunne føle, høre, se og smage. Fik gjort hovedet rent i min forstand, og blev igen en levende mand. Ja. Da jeg mødte dig,
For nu gled tårerne bort fra mine øjne. Alle ting stod skarpt og nøgne. Jeg vågnede til et mareridt efter lang tids ophold i sprit. Da jeg mødte dig, som om alting gjaldt om at forhindre den mindste livsløst i at overfindre. Det var mod at gøre store fortræd. De onde lå, imens de gode græd. Da jeg mødte dig, man bekæmpede neller med tisler og holdt på skift hinanden som gisler. Alle rakkede hinanden ned. Rakke op var der ikke noget, der hed. Da jeg mødte så jeg bad, åle mig igen for sumpe. Lad min lever og hjerne bare skrumpe. Tak for alt, nu vil jeg synke ned i min tryk om toget hed. Da jeg mødte dig, lad mig drukne i alkoholens bølge, med samt alt, hvad der deraf følger. For så snart jeg viser mig på land, bliver jeg bare en stor tømmermand. Ja. Da jeg mødte dig, men du tog mig om hjertet og kinden, så jeg opgav på stedet min forsvinden. Du holdt mig så fast med dit blik, at jeg blev herre over min panik. Da jeg mødte dig, og det solgyldne skær om din pande holdt mig siden oven visse vand. At kun solen kan slukke min tørst, ved jeg nu, men indså det først. Da jeg mødte, tak skal I have, og god aften, og rigtig glædelig værket. Kan man ikke godt sige det, Benny? Jeg kunne næsten ikke sige det bedre, men uden at tilføje værket i Randers, jo, altså, hvor vi har
virket nogle gange i årenes løb, og vi glæder os til at være tilbage og spille. Nu er det hovedsageligt Rosalina, sangene drejer sig om. Og den, vi lige har hørt, den hedder Da jeg mødte dig. Og den dig, det er selvfølgelig Rosalina, men der kommer flere sange. Der kommer også nogle andre sange, som ikke direkte har med Rosalina at gøre, men vi vender hurtigt tilbage til hovedsporet. Og vi, det er altså Brassbrødrene, ja. Og så har vi jo altså så er vi, Paul og mig, vi er, ja, to må det være, ikke? Og så har vi ham, Markus Levin, svenskeren, som jeg betragter lidt som, han er som en søn for mig. Han er ikke min kødelige søn, men han er bestemt heller ikke kedelig, det tror jeg, I har opdaget, ikke? Så har jeg, jeg har et lille problem, det er noget, der kommer med alderen, det er noget med korttidshukommelsen. Det må I minde mig om, vi vender tilbage til det, hvis jeg kan huske det. Men jeg mener bestemt, at den næste sang, vi skal spille, hedder Godmorgen, Rosalina. Den virker endnu. Jeg kommer med din morgenmad på bakke og skænker en kop te i din kop. Du får en ekstra pud bag din nakke. I dag vil vi stå knap så tidligt op. Og vejret tegner usund gråt og tåget. Et lavtryk nærmer sig den danske kyst, og mit indre højtryk er nu stednået. Jeg børster et par krummer af dit bryst. Godmorgen, Rosalina, godmorgen. I dag vil vi stå knap så tidligt op. En fisk slår sikkert smut i møllehåen. Det kan man bare ikke høre her. Jeg kysser dig diskret på store tår og spiller på dit lille fodklaver. Tænk, hvis jeg var den sidste mohikaner, så var jeg måske allerede død. Jeg lægger visse sanselige planer, imens jeg rister et par skiver brød. Godmorgen, Rosalina, godmorgen. Det var alt lidt endnu, før vi stop. Nu tordner det bestemt i Nørre Snede, så jeg ser ingen grund til at stå op. Hvad sagde jeg? Det drypper allerede. Jeg strejfer din sengelune krop, der passer så nøjagtigt til dit indre som dine læber til dit varme smil. Var næsen et par millimeter mindre, så var det jo slet ikke din profil. Godmorgen, Rosalina, godmorgen. Det haster ikke mere med at stå op. Nu lyner det bestemt i Søndermagen. Det sjasker ned på Hjortekærs vej, og stormen var så vildt om husets gavle, imens jeg gør stormkur til dig. Hvor herligt, at vi lever hos hinanden. Tænk, hvis vi lå i hver sit kontinent,
så skrev jeg sikkert til dig. Åh, forfald, det kan du altså ikke være bekendt. Godmorgen, Rosalina, godmorgen. Vi snakker ikke mere om at stå op. Den tunge morgenbakke, hvor tiden nok er mere kold end varm. Jeg sørger for, at puden bag din nakke bliver afløst af min længselsfulde arm. Så er jeg, hvor jeg allerhelst vil være. Vi ligger sind mod sind og hud mod hud. Men før vi helt fordyber os, du kære, så flår jeg telefonstikket ud. Godmorgen, Rosalina, godmorgen. I dag står vi i hvert fald ikke op. I dag står vi i hvert fald. Her er det blevet mig pålagt at læse et digt, men forinden der lige noget, jeg kom i tanke om før, men hvad det var. Jo, det var det med den korttidshukommelsen. Jeg har oplevet den, altså, nu er jeg også en aldrende herre, ikke? At korttidshukommelsen bliver kortere og kortere, jo længere man lærer, mens langtidshukommelsen, den øges, hvis man kan sige det sådan. Jeg kan i hvert fald tydeligt huske ting fra min barndom og tidlige ungdom, som jeg ikke har skænket en tanke i mange år. Pludselig står det helt klart for mig, gamle revyviser, jeg pludselig kan huske teksten på osv. Så langtidshukommelsen bliver altså længere og længere, og når I, det kan jeg se frem til, når I bliver lige så gamle som jeg, så kan man samtidig tydeligt huske nogle ting, man aldrig nogensinde har oplevet. Så bliver det spændende. Men så er der altså det der med korttidshukommelsen, at der har svenskerne et smukt, lille og poetisk ord på tre stavelser, som samtidig lige så præcist udtrykker, hvad vi når vi siger korttidshukommelse, det hedder nære minde. Er det ikke smukt? Det må godt. Okay. Men nu har jeg altså digtet med her, som jeg for en sikker skyld. Og det er et digt, som jeg i sin tid, eller i min tid, skrevet personligt til Rosalina, men jeg har oplevet, når jeg har læst op på andre forsamlinger, at der er adskillige, som genkender situationen. Det hedder, det er ganske kort, og det hedder, se min kjole. Vækker det noget? Det
kommer om lidt her. Hun holder to kjoler op på skift. Hvilken synes du? Jeg peger på den ene velvidende, at hun om lidt vil præsentere en tredje, som jeg derpå højlydt applauderer, hvorpå hun næppe vælger den, men en fjerde eller femte. Hun har lært mig tålmodighed. Velvidende, jeg foretrækker hende direkte, mund til mand, uden videre omsvøb. Og vi går videre med endnu en Rosalina-sang, og det skulle undre mig, om ikke... Jeg er helt sikker på, at den hedder Dans med Rosalina. Ja, solen giver op, mørket falder på, dagens problemer, både store og små, har tappet mig for kræfter, humøret er i bund, og hvilken håbløs aftenstund. Jeg er ikke nok med brok, med verdenssituationen. Gamle venner græd lige frem i telefonen. Og min bank gav mig bank. Hør nu, må der være grænser. Din konto lider voldsomt af abstinenser. Jeg kan snart ikke mere. Jeg knuger din hånd. Vores fremtidsudsigter er yderst små. Du rejser mig op, vi ser på hinanden, lægger en plads på, og så danser du og jeg. Lad mig holde fast om dig, alt mit mismod skrumper ind, du er solskin. For mit sind, selv en tog kan forstå, her er mere at håbe på. For det føles godt at bære mig, når vi danser, du og jeg. Ja, årene går, håret falder af. Man bliver taknemmelig for hver ny dag. Skønt hørelsen er halveret, og man døjer med sin gigt. Hukommelsesvigt. Ja, mange gamle venner er for længst det til hvile. Indimellem må man tage sig sammen for at smile. Men når livet altså ikke mere er lutter, fryd og gammel, er tiden inde til at tørre sammen. Du har så smukke øjne, jeg kysser din mund. Uden dig gik mit liv simpelthen i stå. Vi rejser os op, ser på hinanden, lægger en plade på, og så danser du og jeg, og jeg holder fast om dig. Alt mit mismod skrumper ind, du er honning for mit sind. Selv jeg tog kan forstå.
der er mere at håbe på. For det føles godt at være mig, når vi danser, du og jeg. Ja, det føles godt at være mig, når vi danser. Og endnu en sang til Rosalina, men den her er en helt speciel sang, for det er en sang uden ord. Den hedder Serenade til Rosalina. Hvad mener du, en sang uden ord? Ja, ja, en sang uden ord. Det kan da ikke lade sig gøre. Jo. Det kendes i forskellige andre henseender. Du kender for eksempel Chanson sans parole. Paul? Jeg sang uden Paul, ja. Det. Eller man har da også Lieder ohne Worte. Jeg kan også bedst lide dig ohne Worte. Men Paul, den der, det gør ikke noget, du får bare lige. Ja, hvad mener du egentlig med, hvad skal jeg? Du kan da gå ud og hygge dig lidt i kulissen, ikke? Det var kun et 6,5 minutter eller sådan noget lignende. Du behøver slet ikke sige mere. Ikke Paul. Nej. Jeg har hørt det. Ohne for. Paul er temmelig nærtagende på det her punkt, så det. Men han plejer at blive god igen. Jeg bare, som sidder jeg lidt nervøs, hvor han vil stryge mig i sit testamente. Men nu får vi se. Men her kommer i hvert fald Serenade til Rosalina. Thank you.
Jeg tror alligevel, jeg kommer med i hans testamente. Men nu er vi... Ja, så spiller vi en sang. Den har ikke direkte noget med Rosalina at gøre. Og nu siger jeg sang, men egentlig hedder den hedder hymne. Det var for vores hymneperiode en gang i 80'erne, tror jeg nok. Altså 1980'erne, ikke? Hymne til skørheden. Da jeg var normal, så jeg tit TV Aktuelt. Det mindede mere og mere om det rene Heckenfeldt. Vold og krig og drab og andet djævelskab. Store, smukke ord blev signal til massemord. Jeg gik til psykiater og sagde, hør, er det mig eller hver dig, der er skør? Jamen, du kan jo se, jeg lider. Der svarer en god hjernevrid. Der hanger altid været something rotten. Ikke kun i Danmark, men i verden som sådan. Det har altid været de stærkeste, største glæde at få de små og svage til at græde. Fagre ord har forvoldt som en smerte. Det er bare trist, men altså sådan er det. Og hvis du tror, det er verden, der er galt, skal jeg gerne booke dig ind på et passende hospital. Så nu trives jeg blandt skøre patienter, hvor flere mener, de er præsidenter. Men i verden udenfor blandt de normale, tror præsidenter ikke selv, at de er gale. Lad dem pusle med traktater og missiler. Vi hygger os med bingo, mens jeg smiler. Lad kun dem, der er ude til sig helt normalt som før. Nu ved jeg, det er mig, der er skør. Jeg kuske lov. Jeg er skål!